Sam en jij weer kunt in het video. Dus ik heb dus video die video zeggen dat je subscribe en like in het video. Det jeg ville den her video, det var, jeg ville bare vise jer, at min marsvin, de går ud, og så fortæller jeg også jer lidt, hvordan man behandler dem, når de går ud. Du skal altså huske at hygge med din marsvin og have det sjovt, og her der er en ny, Bob meget nysgerrig på, hvad kameraet er. Og jeg synes, det var lidt hyggeligt, så det tror jeg med, fordi det var det hyggeligste klip, jeg havde på min telefon. Og så skal du også altid huske at give dem hø. Ja. Og vand. Og så hø og mad. Og så skal du altså også altid huske at give dem skygge. Men tak for at du så med den her video. Husk at like og subscribe.